Velkommen til my internet family. Nina og jeg, vi har exceptional good news i dag her on the blog, on the channel. Som jeg glæder os til at sige længe, faktisk. Det er sådan en af de der ting, der som vi har gået og holdt hemmelig i ekstra lang tid nu. Jeg tror man også, du har klippet ud et par gange, hvor måske lige kommer til at sige noget med det. Ja, der er faktisk en af videoerne, hvor vi sidder og planlægger den her tur, hvor en min kammerat Nick, han sagde, at han kunne se på din skærm, at han kunne se noget, men han har ikke sagt det, han har ikke skrevet det nogen steder. Er det rigtigt? Folk er så luret. Ja, de ser alt. Alt. Jeg synes alt. Folk ser alt. Ja, heller lige ser ordentligt ud. Ja, lige præcis. Det vi skal fortælle jer, det er, at Nina og jeg, vi skal til Sri Lanka. Ja! Så vi skal til Sri Lanka. Jeg kan ikke rulle på tungen. Jeg kan overhovedet ikke sige. Sri Lanka. Ja, det kan jeg ikke. Det var ikke det, jeg tænkte. Men vi skal til Sri Lanka, og det skal vi faktisk fra den 3. april og helt ind til den 27. april. Der kommer vi tilbage til Danmark igen, og på vores tur, der skal vi være lige. Jamen, vi skal ud og se sri lankanske elefanter. Ja, safari. Vi skal safari. Det glæder mig. Det glæder mig helt vildt meget til. Der er også sådan nogle leoparder, tror jeg nok, der. Yes. Så der er også noget, der er krokodiller og aber, tror jeg nok. Alt muligt. Der er alle de dyr, du forestiller. Det bliver, ja, det bliver så legit. Ja. Så skal vi snorkel rigtig meget. Det er derfor, jeg har fundet mit snorkelgear frem fra Australien, som jeg ikke har brugt siden, tror jeg. Nej, det er simpelthen. Men det er fucking godt, det der. Det er virkelig godt. Men hvor er det fedt. Altså, vi skal til Sri Lanka, vi skal ud og hike, vi skal vlogge hver eneste dag, og der kommer vlogs ud hver dag dernede fra. I stedet for det her game med, at vi lavede en documentary, eller hvad man siger, fra Sri Lanka af, så laver vi daily vlogs, og så muligvis... Ja, så prøver vi noget andet. Så laver vi det simpelthen og uploader det hver dag dernede fra. Så det bliver selvfølgelig en udfordring, så, kan man sige. Jeg synes, så er det jo godt, at vi forestiller os, at der bare er super internet på Sri Lanka. Alle steder. Jeg er fuldstændig sikker på, at jeg har rigtig god upload speed, når vi kommer til Sri Lanka. Mm. Og det ikke kommer til at blive en hovedpine for mig heller. Mm. Nej, det gør det ikke. Ja, nej, jeg er så mega stoked, Nina, fordi... Det er også. At det her, det er en af tingene, som... Noget andet, vi også skal dernede, det er, at vi skal... Ved du, hvad jeg vil sige? Nej. Det er, at vi skal spise så meget lækkert mad. Jeg tror, der er rimelig meget rice and curry. Ja, for helvede. Men jeg skal også spise frugt. Mm. Altså, du ved... Altså, jeg tænker mig, at jeg skal have hele smasken, sådan hovedet ned i vandmelonen bare. Mm. Men også en anden ting, det også er, den her tur her, det er jo også en lille ferie, fordi at... Nu har jeg været fuld smæk på siden august sidste år. Den har bare fået fuld æde. Ja. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at komme afsted sammen med Nina. Og komme ned og lige tjekke en lille smule ud. Men selvfølgelig også lave en lille bitte smule bedre. Det kan man jo ikke komme udenom. Jeg tager jo min computer med, så jeg skal edit på den. Og så mens den står og eksporterer, kan man jo lige prøve noget bedre. Ja. Og en grund til, at vi også skal afsted, det er jo fordi, at jeg er færdiguddannet til jul. Mm. Og så har vi en eller anden lille forestilling om, at derefter kan man ikke bare lige rejse en måned, hvis man har lyst til. Hvad mindre man er daily vlogger? Ja, og det er jeg ikke, desværre. Så, det er nu, det skal ske, og det bliver sæt godt. Altså, jeg glæder mig til at pakke rygsækken, og... Ja. Men jeg glæder mig til det hele. Faktisk, vi kan ikke engang sige så meget om, hvilken rute vi har valgt, men vi har nogle idéer om, hvor vi skal hen i Sri Lanka, eller på Sri Lanka, når vi kommer dertil. Ja. Så stay tuned for folk, det chat. Folk ved om Sri Lanka, altså. Det kan være, der nogen, der har nogle råd. Ja, hvis nogen har råd om Sri Lanka, nogen, der kender nogen, ja. Det var godt. Let us know. Ja, det er announcement. Vi er stoked, og det er bare, altså det er blød, altså det er det fedeste. Ja, den kunne jeg faktisk godt lige have haft fra nytår, sådan en lille struktur. Ja, sådan blød. Ja. Og grunden til, at vi også er så pænt klædt lige nu, det er jo ikke kun fordi, vi skal til Sri Lanka også. Nej. Det er sjovt, altså der er nok nogen, der undrer sig over, hvorfor vi egentlig ser så godt ud, som jeg forestiller mig, vi gør lige nu. Ja, men det vi skal ud og lave noget i aften. Ja. Godt. Tak fordi I sidder med. Vlog. Husk det hele, og subscribe, tell your friends, at vi skal afsted, og der kommer awesome videos. Yes. Hvordan er det nu, er det nedfra, man skal trække den der Christian laver? Nej, med begge hænder, hvor I ligner idioter. Og den her? Nej, også det. Den var I sådan til at seje. Nå, den her, hvor vi gør sådan her. Ja, hvordan gør man? Ja. Og så er der også den her, der er den her, hvor vi kigger op. Ja, den gider familie, den er simpelthen for god. Og så vipper vi den. Ja, bare vip du. Vi ses, team. Tusind tak, fordi I sidder med. I er med til at sørge for, at sådan nogle ting som det her, det bliver en realitet. Det er så fedt. Det er mega fedt. Det er the team family.
This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. In a cold night, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause